Hej Ella, nu vil jeg vise dig, hvordan jeg kunne tænke mig at give eleverne lektier for, eller få dem til at arbejde med et emne, når jeg ikke er til stede på skolen, for eksempel. Hallo liebe Schüler, in den kommenden Stunden müsst ihr mit dem Gebiet Bundesländer arbeiten. I den kommende tid skal vi arbejde med forbundslande. Tyskland er delt op i 16 forbundslande, og i dag starter vi med emnet omkring det. I går ind på Emner, drückt auf Kultur und geht auf Deutsche Geografie, Tysk Geografie. Dann drückt ihr auf die 16 Bundesländer, die 16 Vorbundsländer. Hier liest ihr den Text und seht euch das Video an über die 16 Bundesländer und ihre Hauptstädte. Her læser I teksten og ser videoen 16 forbundslande og deres hovedstæder, hauptstädte er hovedstæder. Så er der en lille tekst omkring 4 forbundslande, Schleswig-Holstein, Bayern, Nordrhein-Westfalen og Sachsen. Det er 4 af de 16 forbundslande, der er i Tyskland. Herover kan I få den til at læse teksten op for jer, ved at trykke på den her. Og I kan ændre skrifttype, hvis I vil det. Og I kan tilføje notater, hvis det ønskes. Når I har gjort det, går I på aktiviteter und drückt auf Finde das Bundesland. Her sætter I jer sammen med jeres arbejdsgruppe. En lille Inhaltsverzeichnis, eine Einführung, en indførsel. Trykker på næste. Hier liest ihr den Text über die 16 Bundesländer og snakker sammen i gruppen, hvad er det I har læst om. På dansk må I snakke. Trykker på næste. Her går I sammen med jeres makker og åbner Wikipedia kort om Tyskland. Så skal I finde de 4 forbundslande, I har lige læst om i teksten, og finde de største byer i forbundslandet. Tilskriver I herinde. Her skriver I forbundslandet. Her skriver I de største byer, de größte Stadt, og hvor ligger det? Det vil sige, ligger det i nord, syd, øst eller vest Tyskland. Efterfølgende går I sammen med en anden arbejdsgruppe og snakker om jeres resultater, I har sat ind her, og kontrollerer, om det er rigtigt. Am Ende der Stunde, i slutningen af timen, skal hver gruppe finde et forbundsland, de vil arbejde med fremadrettet. Der er 16 at vælge imellem. Der må ikke vælges det samme forbundsland, så det skal I blive enige om. Så næste gang vi mødes, har alle grupper arbejdet og indsat det her, og fundet et forbundsland, de kan gå i gang med til næste gang. Viel Spaß und wir sehen uns nächstes Mal. Tschüss.